Hej. Hvad hedder I? Jeg hedder Christoffer Tang Sørensen. Kjeld herfra. Okay. Hvad hedder du? Jeg hedder Malte. Jeg hedder Alexander. Hvordan har I så med at være her i dag? Dårligt, vi er i skole. Altså, vi har haft mange pressemøder i det videre. Vi er lidt trætte. Vi mister lidt penge her på jobbet, fordi vi blev interviewet. Jeg mangler stadigvæk lige at få sat de sidste klodser på den store der Freighter i Legoland. Ja, men det er jo mig, der har kørt til hele jeres. Hold nu kæft, det er mig, der bygger! Så slapper vi lige lidt af. Det går jeg mig. Hvor mange søskende har du? Har du nu? Ja, okay. Okay. Jeg har lige 4. Jeg har 2. Ja, okay. Hvad laver I så her i skolen? Jeg kan lidt i gang med at få sat nogle ting på plads og sådan noget. Ja. Jeg er ved at udvikle en ny fodboldstol. Og jeg mangler stadigvæk de sidste klodser til den her der Freighter. Er der ro på, Besse? Hvad siger du? Ja, alright. Videre. Hvad for nogle fodboldstøvler spiller I? Jeg spiller selvfølgelig Adidas, det er selvfølgelig mit mærke. Man må sige, at du spiller faktisk Nike, dem der nye Cristiano Ronaldo. Ej, det skal jeg ikke misforstå. Jamen, dem der, dine fodboldstøvler med knopper, mand. Ja, hvad spiller du i? Noget godt. Spiller i Nike. Hvad spiller du i? Til de ham først. Vi spiller Nike med at køre Superfly. Jeg spiller Nike. Ja. Ja, og alle sammen her. Ja, så vil jeg sige tak for i dag. Tak for, du er hyggelig.